a massive monster hit. Mød din største idoler. It's Katy Perry here. På 7'eren. Hej alle sammen, det er Medina lige her. Artist-weekender. Just the intimate moments with the fans. Med alle dine stjerner. Husk også 7'eren. Og mød blandt andet Justin Timberlake, Katy Perry, Miley Cyrus og Justin Bieber. Lørdag fra kl. 12 giver vi dig Katy Perry på 7'eren.